At komme tilbage til endnu mere korte af Premier League, det er lige ved og næsten, at det er jul. Og min gave til jer, jamen det er endnu mere af vores allesammens yndlingsserie. Så velkommen tilbage, vi kan se tabellen. Den ser altså således ud her, efter vi i sidste episode havde en vanvittig kamp mod Manchester City, hvor vi altså tog alle tre point, hvilket betyder, at vi kun er tre point bag dem på førstepladsen. Vi skal nu møde Newcastle, et andet hold, der også ligger rigtig godt til. De kan se, de ligger på fjerdepladsen, 7 point bag os, så det er også en kamp, der kommer til at blive rimelig interessant. Lad os lige hurtigt kigge på igen, hvor vi egentlig står rent sådan kalendermæssigt, fordi vi har Newcastle, der er den sidste kamp i november for vores vedkommende, og så skal vi altså bagefter til, eller vi skal ikke til Brighton, vi skal faktisk være på hjemmebane mod Brighton, men stadigvæk en svær kamp, ikke desto mindre, og så har vi altså også Manchester United. Det er de tre hold, der står over for os, og når den kamp er overstået mod United, så kommer vi altså også til lidt mere overkommeligt kampprogram, ligesom i virkeligheden, hvor vi har Everton, Sheffield United, Wolves, Palace, Luton, vi har endda Millwall i Carabao Cup'en, så ja, det ser sådan relativt overkommeligt ud til den tid, men lad os tage det, ja, lad os tage den til den tid, lige nu skal vi altså lige have fokus på at komme over nogle rimelig svære modstandere. Jamen også om i sidste uge, der havde vi altså fået den her rimelig slemme skade til Vinicius Junior, som ude i 3 måneder, som sagt, men Mudrik steppede jo op big time, og kom faktisk ind og var fuldstændig vanvittig, så det kan vi selvfølgelig klage over, og det er også derfor, der er faktisk ikke så meget at komme efter med holdopstillingen, den er her. Vi har altså på kassen Robert Sanchez, Reece James, Fofana, Thiago Silva og Chilwell nede i forsvaret med Caicedo, Enzo Fernandes og Llorente på midtbanen, og vores fronttrio, den er Sterling, Nkunku og Mudrik. Det er godt træk. Barnes, han tager der. Indlægget får vi ikke gjort noget i første omgang. Trippier har bolden endnu. Kan vi takle ham? Vi kunne ikke takle ham, men hvad hedder det? Robert Sanchez skulle heldigvis lave en fantastisk redning. Åh, der går sejt Palmeiron der. Det er lidt skidt. Det er vanvittigt lavet, det der saksesparker. Jeg ved ikke hvad. Oh my days. De presser på Newcastle. De spiller godt. Så er det Mudrik. Afleveringen i dybden der. Ligger den videre til Nkunku. Der skal score. Nkunku, my man. My brother. My guy. Hvad laver du? Det er jo fantastisk lagt videre af Marcos Llorente. Han er helt fri inden for Nkunku. Der skal simpelthen bare stå 1-0 der. God mulighed til Newcastle. Det her, ja, de får en fin afslutning afsted. Og dommeren han fløjter af. Vi kan måske ikke give nogen sidste chance, desværre. 0-0 står den her. Jeg skulle faktisk til at sige 1-0, men det er simpelthen bare fordi, well, Newcastle har haft klart de fleste chancer, men vi har uden tvivl haft den største. Så der kunne snilt have været scoret i begge ender her. Men 0-0 indtil videre. Ja, vi skal steppe lidt op i anden halvleg her. Det kan vi hurtigt blive enige om. Ej, det er godt spil det her. Llorente! Come on! Nej. Igen. Er det for dårligt afsluttet. Det er en kæmpe chance, vi har igen der. Det er en god mulighed. Det er en vanvittig god mulighed, det der til Newcastle. Det er altså også, igen, det er frem og tilbage. Masser af chancer i begge ender. Vi skal nok lige hurtigt have lavet nogle udskiftninger her, tror jeg. Problemet var, jeg ved sgu ikke, hvad. Jeg synes egentlig godt, vi kunne smide Madueke ind. Mudrik har ikke lige været på toppen den her kamp, synes jeg. Så hvis vi nu lige smækker ham derover og så lige bytter rundt på Sterling og Madueke en gang. Så I guess, vi prøver med en... vi kunne godt prøve med Nicholas Jackson. Kunne vi egentlig ikke prøve at gøre et eller andet der? Jeg synes faktisk, den her 4-2-2-2, 4-2, en masse totaler, den fungerede meget godt mod City. Så hvis vi nu gør sådan der en gang, så smækker vi en... så tænker jeg da bare, at vi skal have en Jackson ind op på toppen. Og så kører vi en, jeg vil så nok sige, en Lorenzo og Enzo Fernandes på midtbanen. Sterling var du ikke på kanterne. Det er næsten det, vi gør. Smider lige en Badia Schielen, og så kører vi. Jeg kan ikke lide, hvor meget plads de får her i Newcastle. Det er satanæs med heldigt, de slipper igennem der. Tonali her med en god mulighed. Ligger den på tværs. Hvor er det latterligt. Hvor er det til grin? Man. Elendig måde, de får bolden med på. Jeg aner ikke engang, hvordan det kan lade sig gøre. Og ja, det er så godt spillet bagefter. Og det er jo heller ikke totalt ufortjent. Men hvordan han nogensinde kan få lov til at få bolden med der, det skal bare ikke ske. Come on, Nkunku.
Der skal være mål nu. Det er utroligt, så store chancer vi brænder. Det er simpelthen utroligt. Ej, det er så lækkert, det der Nkunku. Kom nu, mand. Kom nu. Hvis der ikke er mål her, så skal vi altså heller ikke have noget med her. Ja, tak. Hvor det er vigtigt. Og det er fuldt ud fortjent. Vi endelig får et mål her. Som jeg sagde før. Hvis vi ikke havde scoret her, så kunne vi så godt også pakke sammen. Fordi så er der ikke noget, der kommer til at gå ind. Men vi får altså målet. Og igen, fuldstændig helt og aldeles fortjent, at vi får det også. Det er et godt højt pres, vi faktisk lægger for dagen, og vi får så ikke lov til at se det igen. Nå, fuck det. Det er godt lavet. Jeg tror ikke, vi kan nå en sidste chance her, for der er kun 2 minutter lagt til. Ja, dommeren fløjter der lige snart, vi prøver at spille den op. Men fint nok, vi tager et point her. Igen, det kunne have gået begge veje, så måske er en 1-1 der faktisk ikke helt skidt. Jeg er bare meget, meget, meget utilfreds med det mål, de får Newcastle. Jeg ved ikke engang, om vi kan se så langt tilbage på highlight reelen der. Nej, det kan vi heller ikke. Vi kan ikke se der, hvor de vinder den. Det er nok også smart af EA, fordi det var totalt bullshit, så vi havde exposed dem. Men jeg vil til gengæld sige, at det andet mål, vi får af Nkunku her, det er bare godt højt pres, vi ligger. Vinder den højt op på banen, og altså, så skal den også sidde der. Det gør den heldigvis også fra den gode gamle Christopher Nkunku. Så vi tager et point. Jeg synes, i forhold til det Newcastle, i forhold til det St. James Park, så er det faktisk ikke noget, jeg er totalt utilfreds med. Ja, så gutter, det Kraus her, det er jeres gode gamle ven. Selvfølgelig, jeg er tilbage for lige at give jer et kæmpe stort tip. Specielt nu her over julen, hvis I står og egentlig bare skal bruge hvad som helst. Fordi sponsoren på kanalen her, det er selvfølgelig Eneba, og dem skal vi lige give et kæmpe skud ud til. Vi kan se det på skærmen her. Det er altså her, hvor du kan finde ting til både Xbox, PlayStation, PC, you name it. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, hvad du skal bruge det til. De har det hele, du kan da se det her op. Nintendo, bro. De har alt. Så hvis du står og mangler nogle billige spil, du mangler nogle billige PlayStation Network, kort, altså det her med penge på og så videre, så tjek det ud herinde. De har også PlayStation Plus, de har hvad end det ellers hedder, alle mulige ting. Lov mig, hvis I skal finde noget billigt, så er de lige tjekker det ud herinde først og se, om de rent faktisk har det billigt, fordi det er en 100% trusted service. Jeg har selv handlet derfra flere gange før, og man plejer i hvert fald at få det, man har købt, sådan der. Så tjek det endelig ud, og hvis I har problemer, når I bruger det derinde, så skriv endelig til mig, for jeg har direkte kontakt til dem, så jeg hjælper gerne, hvis der skulle være en eller anden problem. Men ja, lad os bare tilbage til videoen. Og endelig sker det, mine damer og herrer, en transfersaga, jeg føler, der har været i gang legit siden serien startede. No joke, siden en af de allerførste episoder, så har vi forsøgt at få lejet ham her, Williams. Dylan Williams, eller Daniel Williams, eller noget i den stil. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, for fuck's sake. Dylan Williams, der var den der. Vi har forsøgt at få ham lejet ud i en milliard år. Aldrig nogensinde lykkedes. Der har været sådan 5-6 forskellige aftaler, der faktisk bare er kollapset. For some reason. Nu har vi fået ham lånt ud endelig til Pendikspor. En tyrkisk klub går jeg ud fra, siden de hedder noget med spor. Det er jo bare nice. For hans vedkommende kan man sige, så kan han få lidt spiltid. Men vi skal altså tilbage til Stamford Bridge nu, for nu er det Brighton, der kommer på besøg. Kun 17 point. Brighton, og vi kan faktisk se, at City smed sgu også point i sidste kamp. City har åbenbart tabt. Okay. Hvornår har de lige gjort det? Fordi de tabte jo sjovt nok til os i den 12. november, som I kan se der. Tabte de 1-0 til os. Så spillede vi igen. De mødte Liverpool. Det var derfor, vi spillede 1-1 mod Newcastle, og de taber til Liverpool. Så man kan sige lidt skidt så, at vi selvfølgelig så ikke indhenter dem med mere end 1 point. Men på den anden side også fint nok nu, hvor vi selv smider point, at de så også gør. Og 2 kampe i streg, det tager dem nu, siger de, okay, de er ved at crumble op der, så det ser jo spændende ud. Bliver interessant at følge med i, Arsenal kan jo også snilt lave snigeren bagfra, nu er de kun lige pludselig 5 point fra City. Så ja, vi skal i hvert fald først og fremmest bekymre os om Brighton, der ligger helt ned på en 11. plads på kun 17 point. Så lad os håbe, at det bliver lidt mere overkommeligt. Og jeg har faktisk kun nøjes med at lave en enkel ændring i startopstillingen her. Den hedder altså, som følger Sanchez på kassen, Reece James, Fofana, Thiago Silva og Chilwell i forsvaret. Og på midtbanen, der har vi Caicedo, Enzo Fernandes og Marcos Llorente. Og så det, jeg faktisk har gjort der foran, det er Modric. Han gjorde det fantastisk i episoden før. Sidste kamp, vil jeg så sige, der var han altså ikke særlig meget værd overhovedet. Så vi prøver lige med noget nyt her. Madueke scoresejsmålet mod City fortjener altså også at få chancen. Så det vi prøver i stedet for, det er at smække Sterling og Nkunku op som de 2 forreste, og så Madueke sammen med dem på højre wingpladsen. Altså lad os se, hvordan det fungerer. Det er vanvittigt vundet det der. Nkunku, afslutningen udefra. Fin start.
Og igen en kanon chance, vi får der vanvittigt hovedstød af Nkunku. Kan vi skabe noget lige så farligt igen? Nkunku, der kommer til den, og det er simpelthen tredje afslutning allerede fra Nkunku inden for meget, meget kort tid. Men ja, desværre, så rammer den altså ikke i nettet. Vi prøver at få den over til Madueke. Den kommer faktisk igennem. Rigtig godt træk af Madueke. Afslutningen der, det er skønt af venstrefoden. Jeg ved faktisk ikke, om han er venstrefodet. Well, det håber jeg ikke for ham, fordi så var det faktisk vildt dårligt afsluttet det der. Men det er en god mulighed alligevel, rigtig godt taget med, og den skal jo egentlig give mål, den der. Sterling modtager bolden her. Det er en rigtig fin mulighed, og så er den der endelig. Og det er da fuldstændig fortjent. Vi endelig kommer på 1-0 her. Raheem Sterling fra venstre kanten. Han gør altså det onde ved Brighton her. Ej, var det godt spillet? Hvor kom det fra? Legit, hvor kom det lige fra? Det var overhovedet ikke det, der var meningen. Det var legit på ingen måde det, der var meningen. Jeg ville prøve at finde, hvem end det var, der var. Jeg tror, det var en Nkunku, jeg er inde foran. Jeg ville prøve at finde en Nkunku i det løb dernede. Ender bare hos Marcus Llorente, der first timer den fuldstændig vanvittigt den. Så står den lige pludselig 2-0. Godt spille det her faktisk. Enzo Fernandez, skal han gøre det til 3-0 der, Enzo? Det skal han da. Hvad foregår der? Hvor kommer det her fra? Legit, out of nowhere føler jeg bare, at spillet, det fungerer. Det er alle afleveringer, de sidder bare lige som de skal. Løbene er helt fantastiske. Prøv at se her igen. Det der løb af Enzo er fantastisk. God aflevering, godt første touch, lækker afslutning. Okay, det er godt lavet, Adam Lallana der. Hold da kæft. Rigtig god mulighed, de lige pludselig får lidt ud af ingenting her, føler jeg, Brighton. Og så må dommeren gerne fløjte til pause. Det gør han så nu, går jeg ud fra. Ja, tak. Okay, pausefløjte, det er 3-0 til os. Brighton får lige en lille chance med til sidst. Ja, det skal vi selvfølgelig her også passe på med at give dem for mange af, så kan de hurtigt komme tilbage i kampen. Men 3-0 her til pause, det er meget, meget svært at være utilfreds med det. Og lad os egentlig bare få skiftet nogle af de spillere, der ikke plejer at spille. Jackson ind, Gusto ind, Badiashil, Lavia og Conor Gallagher. Let's go. Lad os give dem lidt spilletid. Ej, hvor det lækkert det der. Det er jo det er vanvittigt godt spillet. Det er så synd, vi ikke får med ud af den der. Ej, okay, det er heldigt det der. Det er heldigt det der. Det magter jeg ikke. Hvad? Hvor er det til grin? Hvor er det heldigt, vi får en 3 der, fordi det er jo fuldstændig åndssvagt. Et af de dummeste mål, nogensinde har set i scoret. Kan vi lige få den igen? Legit. Det kan vi selvfølgelig ikke. Igen, EA vil ikke vise os de der highlights, fordi de ved, det er noget bullshit. Det ved, det er noget bullshit, de har gang i der. Det er så til grin. Ah, okay. Igen, hvad er det lige, der foregår der? Hvorfor flytter dommeren ikke af? Hvad der? Okay, skal det er så åndssvagt. Det er så åndssvagt. Ja, Brighton får et andet mål. Igen, de har fået 2 mål, de basically ikke burde have fået. Vi vinder bolden helt fair and square. EA tænker, lad os give dem bolden igen. Og så tænker EA også, lad os ikke fløjte kampen med, selvom vi vidt er på midten af banen, og det 1 minuts overtid var spillet. Anyways, vi vinder en fuldstændig helt oldeles fortjent sejr over Brighton her. De havde, seriously, ikke en fucking skid at komme med. Og vi sad på kampen helt fra start til slut. Og at EA så vælger at gifte dem 2 mål, Det er jo så bare, hvad det er. Men hvis du spørger mig, en stensikker 3-0 sejr, og jeg ser det ikke som noget som helst andet. Men med det, mine damer her, så skal vi til, noget, hvor jeg lige står og tænker, hvad i alverden foregår der? Vi skal mod Manchester United. På papiret, kæmpe stor kamp, kæmpe rival vil man jo gå ud fra. Men der står de ligger nummer 15 og har 18 point. Brother, hvad foregår der? Hvad ligger de dernede og ruder for? Du har Luton, som åbenbart ligger nummer 13. Du har Brighton, også lidt weird, de ligger der. Men så har du sådan nogen som Forest, Sheffield United, Palace, Burnley. Måske lidt Brentford også. Den er også lidt weird, de ligger dernede. Men ellers mange af de hold, der ligger nede, tænker man, ja, det giver mening. Wolves og Fulham og så videre gør også god mening, hvor de ligger. Altså 15, United, hvad? Brother, hvad? What's going on? Okay. Vi må gå ud fra, at de er en dårlig periode, så forhåbentlig kan vi da
få en nem sejr. Who knows? Well, ligegyldigt hvad, så er det her i hvert fald lidt et problem, fordi som I ved, Vinicius Junior, han er jo skadet. Og nu kom Mudrik ind i sidste episode og gjorde det rigtig, rigtig godt. Men så i den her episode har han ikke gjort så godt indtil videre. Og jeg synes heller ikke, at Madueke var noget sådan super vanvittigt i sidste kamp mod Brighton. Så det er sådan lidt, okay, begynder det nu sådan alligevel at blive lidt tight. Men lad os se, vi giver Mudrik chancen igen, og vi stiller faktisk op med nærmest stærkeste holdopstilling. Vi har altså Robert Sanchez på kassen, Reece James, Fofana, og bare det Chil faktisk nede i forsvaret sammen med Chilwell på vensterbakken også. Så Thiago Silva, han var meget træt, derfor får han lov til lige at få en kamp på, på bænken. Caicedo, Lorente og hvad hedder det, Enzo Fernandes på midtbanen, og vores fronttrio, den er selvfølgelig som altid Sterling, Nkunku og Mudrik. Og Nkunku, det er et godt løb, han tager. Jeg skal måske se ham noget før, men han får stadigvæk en nærmest motorvej. Hvad laver jeg? Jeg tror, jeg bliver lidt for ivrig at lægge den på tværs og spille chancen større. Jeg skal måske bare stole på, at han kan komme igennem. Nkunku, det kan han også. Vinder bolden der, mens jeg sidder og waffler. Så vinder vi bare bolden og har igen en kæmpe chance, vi skal have med ud af. Ah, det er godt spillet. Jeg ved ikke, hvad jeg laver der egentlig. Og det er en vanvittig redning af Reece James på stregen. Den var jo basically på vej i nettet, den der. Den var basically på vej ind. Og nu skal vi altså lige passe på her. Wilson her. Bruno Fernandes. Og det er tæt på, de gør det til 1-0 bagefter, man. Det er frem og tilbage i den her kamp her, men jeg synes godt nok også, at jeg spiller dårligt lige pt. Fin mulighed det her, faktisk en Nkunku. Sterling derude på kanten. Indlægget til en Nkunku igen var egentlig ikke til ham, men fair nok. Det er en rigtig god bold, det der Bruno Fernandes. Og hvordan Rashford, hvordan får vi ikke taklet bolden? Vi stod videre lidt oven på bolden, følger jeg. Men okay, sindssygt redning, Robert Sanchez. Der var først til halvleg efterfølgende. Ja, som sagt 0-0 her. Gode chancer i begge ender. Vi kunne godt have fået med ud af vores, men det kunne United så sandelig også. Ej, det er en god bold. Det er en god bold, det der Mudrik. Der skal være mål her, Mudrik, og det gør vi da. Han stepper op. Jeg har lige efterspurgt det inden kampstarter, så gør han det altså. Han hørte lige min halftime team talk der. Jeg sagde, Mudrik, nu tager der fucking sammen. Okay, og han gjorde det. Brother, han gjorde det. Say less, altså. Okay, fint nok, Mudrik. Det er igen, vi kommer bare op i det højt pres, og så er det en simpel aflevering. Og mere skal der faktisk ofte ikke til. God afslutning af Mudrik også, og så står det lige pludselig 1-0. Luke Shaw har en fin bold til Bruno. Eriksen. Mulighed for at lave et eller andet trylleri. På kanten af feltet, det er sæt med en god bold. Det er en vanvittig god bold. Det er også ofte det der, det er sådan nogle ting, der jeg brokker mig lidt over ved at spille på legendarisk. Det er, at spillerne puller sådan de mest fuldstændig vanvittige afleveringer ud of all time. Og man også sidder og tænker, okay, meget urealistisk, men det er vanvittigt godt spillet, der kan vi altså ikke komme og sige noget til, desværre. Godt vundet det der, Caicedo. Så mangler vi bare et intelligent løb. Ja, det var egentlig til en Nkunku det der, men fint nok, Mudrik. Helt om bagved ligger en helt fri Marco Lorente. Og hvordan at Marcos Lorente hedder han selvfølgelig. Hvordan han ikke bare sætter foden på, og jeg trykker endda afslut. Han skal bare sende den i kassen, den der. Det er en fantastisk bold af Mudrik. Vi har den måske nu her. Er der så offside der på Sterling, tror jeg. Men okay, lad os lige se, om vi kan nå at lave nogle udskiftninger her til allersidst. Vi kunne smide en Madueke ind. Vi kunne smide en Gusto ind. Og vi kunne smide en Jackson ind. Bare lige for at se ad. Vigtigt det der, Fofana, det kunne godt gå ind og blive sidste mulighed det her. Sterling skal vel egentlig bare løbe, sætte noget fart på. Og så håber vi på et godt løb. Det kommer der måske, vi har den endnu. Jackson, Nicholas Jackson, Enzo Fernandes. Oh my days, det er en gigantisk chance. Det er en gigantisk chance, vi får serveret der. Sterling med indlægget, sidste mulighed her. Kan vi lige nå at få en afslutning på? Det kan vi ikke. Oh my god, hvor er det så elendigt. Så elendigt, at vi ikke får mere ud af den allersidste chance. Det er jo en kæmpe mulighed der. Og får altså desværre kun 1-1 på Old Trafford her. Desværre siger jeg vil jo sige på papiret, når vi spiller mod United. Jeg havde meget gerne taget en 1-1'er her.
For det er en svær modstander, svært sted at komme og spille selvfølgelig. Men det er bare lidt skørt det her med, fordi de ligger over nummer 15. Og det er lidt nederen i FIFA det her med, at når du spiller kampene i karrieremode, selvom United er åbenbart haft en elendig sæson, så er det ikke som om de bliver påvirket af det i selve kampene. Det er som om de stadigvæk bare spiller, som om de lå sådan nummer 3-4 stykker, og det var en besværlig kamp. For det var en svær kamp, fordi omvendt havde vi mødt et hold, der sådan normalt ville ligge nede som nummer 15, Burnley eller sådan noget, så havde vi jo kørt dem midt over. Så det er lidt nederen, det ikke går ind og faktisk har en effekt på kampen, at United faktisk har haft en dårlig sæson. Sådan er det. Men jeg synes egentlig stadigvæk, at vi spiller en okay kamp, vi godt kan være bekendt. Målet de får er jo sådan et freak-mål, der kun sker, fordi vi spiller på legendarisk. Og så vil jeg sige, at vi ikke scorer der til sidst, er jo det er fuldstændig sindssygt, vi ikke får mere ud af den. Men sådan er det. 1-1 på Old Trafford. Det kan jeg trods alt ikke være helt ked af. Men nonetheless, vi får altså ja, to uafgjorte og en sejr. Vores to første uafgjorte i hele sæsonen, de kommer så lige i rap, kan man sige. Både på Goodison Park og på, nej, ikke på Goodison Park, St. James' Park mod Newcastle og på Old Trafford mod United. Så det er også det, igen, det er to svære steder at komme. To svære hold på papiret, så jeg kan ikke klage. Og vi får altså også en sejr mod Brighton. Men det kan stadig 4 point bag City. Vi skal stadigvæk lige stemme lidt op her. De to uafgjorte havde det været sejre. Jamen, altså, bare et enkelt mål mere i begge kampe, så havde vi ligget af point med City. Så sådan er det. Liverpool ligger 4 point bag os, har dog spillet en kamp mere, og Arsenal, de snakker stadigvæk lidt bagud med kun, ja, med hele 7 point hedder det op til os, så stadigvæk. Lidt shaky times, men om ikke andet. Men det er mig her, jeg tænker, det var det for den her video her. Nu er vi ligesom faktisk kommet igennem det her svære kampprogram, ligesom Chelsea havde i virkeligheden også. Så nu kommer det her lidt lettere, som jeg også viste jer lidt af tidligere, både med nogle kampe mod Everton, Sheffield United, Wolves osv. Noget, der er lidt mere overkommeligt i hvert fald. Så ja, der tænker jeg også, vi kommer til at spille lidt flere kampe, måske simulere lidt mere, eller lave noget, hvor vi spiller højdepunkter og så videre, kunne vi altid gøre. Så lad os tage det til den tid, men for nu så vil jeg gerne sige en tak, fordi vi alle sammen. Kæmpe fornøjelse selvfølgelig. Smid like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Og så ses vi bare i næste video. Peace out.